Tænk, hvis du en dag opdager noget, som du får vurderet, og som viser sig at være guld værd. Måske kunne det være med til at opfylde en drøm, eller gøre din hverdag sjovere og mere tryg. Dit guld kan være evner, som du aldrig har fået papir på, og som kan bringe dig fra det, du kan, til det, du vil i dit arbejdsliv. Jeg startede som ufaglært herude, tænker, og nu har jeg været på lærer i 11 år en anden sted, og så 4 år hertil. Når jeg består min svendeprøve, som jeg selvfølgelig gør, så lærer jeg logistikoperatør. Og fordelen er, at hvis der ikke er arbejde her mere, så kan jeg altid gå ud og finde andet arbejde. Du er bedre stillet som faglærer, end du er ufaglært. Du kan få vurderet og anerkendt alt det, du kan og ved, uanset hvor og hvordan du har lært det. Det kaldes en realkompetencevurdering. Og den kan være guld værd for både dig og din arbejdsplads. Hvis vi tænker lidt tilbage, hvad forløbet er, og hvad vi får ud af det, så er det, at vi får nogle medarbejdere, som jo bliver mere tilfreds. De får en større selvværd. De kan se noget mere i, hvad de kan gå rundt og lave. Vi har rigtig mange, som faktisk kan se lyst på fremtiden nu, i forhold til, at det måske bare er en arbejdsplads, hvor man går ind og ud af døren. Så er der flere, der går i gang med at kigge på, jamen, det er noget, de mere vil kæmpe for. Så på den måde får vi løftet vores styrke herude, i forhold til for et år siden. Du finder ud af, hvad du kan. Det betyder, at du måske kan korte din voksen- og efteruddannelse af. Kom hurtigere fra ufaglært til faglært. Omstil dig til nye opgaver og stå stærkere på jobmarkedet. Vejen går via et VEU-center. Mange af os går jo rundt med nogle ting i rygsækken, som vi egentlig ikke tænker over, vi kan. Noget, vi hjælper virksomhederne på med at finde deres guld i forhold til deres medarbejdere, det er jo egentlig, at vi gør opmærksom på nogle arbejdsredskaber, i det her tilfælde kompetencevurdering. Hver i det, så får virksomheden lige pludselig et overblik over at sige, jamen, hvad er det for nogle profiler, vi har. Vejen for den enkelte borger i forbindelse med kompetencevurderingen videre i uddannelsessystemet er det lokale VEU-center. Få papir på det, du kan. Som medarbejder er det en rigtig god idé, at du får en reel kompetencevurdering. Det gør både, at du står stærkere på din arbejdsplads, og det klæder dig også rigtig godt på, hvis du søger et andet arbejde. Hvis du har en virksomhed, så er det også en god idé, at du støtter dine medarbejdere i at få en reel kompetencevurdering, for det er faktisk også med til at styrke din konkurrencekraft. Jeg håber, I alle sammen finder jeres guld. Kontakt dit nærmeste VEU-center og hør, hvordan du kommer videre. Fra det, du kan, til det, du vil.